Er vi ready? Ja. På havnen mellem kasser og gammel røden går lidt og østen, hvor jeg skræmmel rulle det. Har for en bitte sted, hvor jeg kan gemme for min kone, og enten Jensen er ved op til fri. Her stod den blå container fyldt af folk, der skidt nu, der også det står vi jo gerne over i. Vi sagde, når nis, vi snakker spille ind imellem på kun, og får noget øl og godt med drammer til. Så kom de og fundet bag, og hvis de liv går i stå, for vi hårer som himmeriger nede ved det blå. Månen nødder så alting man kan bruge, lige fra ugeblå til gammel Rorsens søm. Jamen se her står han med der brænsen til godt og lige nu, så slipper jeg for at leve hele hjem. Og se her står med der trusse, ja så pæn som de er, de til Ingeborgs hun endda blev for fin. Kokaske blev så attraktiv, men hvad kunne lade helt væk, når hun kommer i den nye containerskrig. Så kom lige og fundet og bag og hvis til liv går i stå, for vi håber som det himmeri hernede ved det blå. Over hellighed tostes tænker fandme lykke vist, og reste otte tager i min hage. Nå har alt for fået det gamle hammelglå naturligvis, for det han har der reste han vil snik. Jeg har også fundet en tandbørst godt nøjs i teorsk, men måske jeg gjorde den ren i tærpen til. Så nu kan jeg fortage bøs for det for hjert i busk, og det er sgu lige godt om de trænger eller andet. Så kom de og fundet bag, og hvis de liv går i stå, og vi håber som vi himmeri hernede ved det blå. Jeg har sådan de små maskiner, when sådan kommer hen, men når tiden kommer, when skal have for. Måns Sankt Peter største åben, og kan man sådan gå igen, ja det er indtil at sige noget på. Man skulle alt for jeg kom samsted hen som med, kunne de nok komme og kigges ved. Men jeg skal håbe så til dem, at de skal tænde og bage med, for at tro skulle det gå hen og blive et. Så kom de, jeg fundet og bage, og hvis de lever, hvor de stod, for vi håber som i himmeri hernede ved det blå.